hvilket skud kan ramme igennem den dåse her. Vi starter med, vi har spidshavl og flodhavl. Sådan her ser spidshavl ud. Lad mig lige stille skarpt en gang. Sådan der. Og vi har flodhavl. Det ser sådan der ud. Så lad os komme i gang med at skyde med min nye softgun, jeg har fået fødselsdagsgave. Så kan I lige få noget til lykke i kommentaren. Vi starter med spidshavl. Kommer jeg i der. Og så lader vi. Så jeg har allerede ramt igennem dåsen, hvilket I lige kunne se der. Det fik et lille ryg. Jeg kommer lige om der. Der har spidshavlet ramt i. Og det har ramt ud der. Det var ret stort. Nu er det flodhavlet. Det har jeg allerede sat i. Ligger softgun med. Jeg mener luftgevær. Og flodhavl kommer i lige om 3, 2, 1, kap. Bang! Man kunne se, at dosen rykkede sig lidt. Jeg kommer lige om 3, 2, 1 nu. Som I kan se, så har flodhavlet ramt dårligt i der. Og sådan ikke særlig dejligt ud der. Spidshavl.